Har du nogensinde tænkt på, hvad flypersonalet laver bag gardinerne, når du rejser? I denne dokumentarserie inviterer vi dig med bag kulisserne og følger SAS-personalets arbejde for at sikre, at du får en sikker og behagelig rejse. I dette første afsnit følger vi kabinepersonalet fra USA til Danmark. Vi møder dem på hotellet i Chicago og følger dem helt til alle passagerer er kommet godt frem til København og den lange arbejdsdag er overstået. Inden passagererne kan gå ombord, har kabinepersonalet en del opgaver for at sikre, at passagererne får en god rejse. Entertainment on, så der er film i sæderne. Gør vi klar til første annoncering, der kommer film på safety. Inden flyets passagerer får lov at borte, så skal alt sikkerhedsudstyr kontrolleres, og kabinen gøres klar. Tanken er tomme, det er det. De har tømt waste-tankene, og de har fyldt vand på flyveren. Så sætter vi temperaturen. Den skal være på 24 grader i alle tre kabiner. Martin skal have menukortene til business class passagerer. Tak. Også al maden skal tjekkes, så personalet er sikre på, at alle passagerer kan få tilbudt mad og drikke som planlagt. Det kontrolleres af stewarderne sammen med lufthavnens cateringpersonale. Og du får penge. Ja. Og så der har I en liste med, der skal være speciel mad. Michael, hvis du sørger for, at jeg får pengene tilbage inden landing. Når alt er klart, så samles kabinepersonalet med piloterne til en kort briefing om, hvad de kan forvente på turen over Atlanten. Men inden da, så er der et par småting, som skal løses af de tilkaldte teknikere. Are you the mechanics? Yes, we are. Okay. Could you please have a look in at the seat 36F on that side over there? It's like the seat cannot come back. It's okay. Og så er det tid til information fra kaptajnen om dagens flyvning. Så 7 timer 40 her. Wow. Ja. Og som vanligt så skal vi hitta lite medvind, så vi får lite turbulens. Tak. Efter ungefär 3:40 ska vi genom en jetstrup. Och sen går vi igenom samma en gång till efter 5:40. Men nu i natt så får vi sign på så säger jag ingenting. Jag måste säga ingenting. Och ni behöver inte ringa ut till oss heller. Nej. Men ni sköter det helt här ute. Det är en avtryck. Ja, bra. Så är vi klara till boarding. Boarding position. Når alle gæster er ombord, så informerer purseren kaptajnen om, at alt er klar til afgang. Cabin crew, arm doors, cross check and report. Når dørene er lukket og de sidste sikkerhedstjek er foretaget, så er flyet klar til afgang mod København. Tak for det, station 3. Så snart kaptajnen har slukket skiltet med sædebæltet, så går kabinepersonalets arbejde med at forberede middag, for de op til 266 gæster i gang. Vi vil snart bringe sig snacks, inden vi serverer dem i en sen middag. Fra cirka 1 time og 45 minutter i landing, serverer vi dem i en koldtid morgenmad. Passagererne informerer sig også om dagens servicekoncept, og stewarden informerer resten af personalet om dagens servering. Vi tager en briefing med mad, ja. Det er, fordi det er så sent i flyvningen, og folk vil gerne sove os. Så nu gør vi det allerede nu, ikke? Så har I det hele med. Og så kan jeg lige anbefale et vin til hovedretten også, hvis de spørger. De to forretter, de kan vælge mellem, er i dag en mild giant shrimp, altså en pimperreje med pickled vegetables og blackberry sauce, brunbær sauce. Den anden er post scallops, altså kappensplinter. Det kan I også anbefale, hvis de gerne vil have rødvin. Ja. Og det er den lette, ikke? Ja. Næste hovedret, det er apple glazed chicken breast med sweet.
er oplagt, det er vores pinot noir. Okay. Så har vi filet af beef med plum chutney, altså plum chutney, squash og sweet potatoes. Og den sidste, det er vores vegetar. Det er lemon og ricotta, ravioli, broccoli, cherry tomater og en saffron creme sauce. I bagerste galley forberedes maden til SAS Go og SAS Plus passagererne. Det er oksekødsrøkker med kartofler til, broccoli og løg. Samtidig anrettes forretten til business class passagererne. Madserveringen er overstået, gør os også snackbuffeten på business class klar. Og så er der lidt ro på i nogle timer. Jeg synes, dagens servering og hele opstart med både fra boarding og vores briefing ombord og alt, hvad vi gjorde, det gik rigtig godt. Og vi skulle ligesom skynde os i gang, fordi folk vil gerne hvile sig, når det er sådan en sen flyvning. Nu siger du, folk vil hvile sig, når det er en sen flyvning i dag. Er der stor forskel på, hvilke ruter man flyver og sådan noget med hensyn til jeres opgaver i kabinen også? Når vi flyver de her sene flyvninger, så vil folk jo rigtig gerne sove hurtigt. Så derfor så er vi nødt til at skynde os i serveringen. På for eksempel New York, når vi flyver til New York, eller til Chicago, eller San Francisco, som også er en tidlig start fra København. Der er folk jo levende og skal på ferie og glæder sig, og så er der lidt mere gang i folk, og så er der også mere til os, men det er også sjovt, det er jo en udfordring, så kan man rigtig komme i snak med folk og hygge sig. Nu siger du, at passagererne vil sove, ja, det er jo en sen afgang fra Chicago. Hvordan forbereder I jer til sådan en sen flyvning at være friske og kvikke, selvom det er meget sent på dagen? Altså, når vi kommer på stop, sådan som en aften i går, så er vi trætte, og så det kan jeg kan tale for mig selv. Jeg går tidligt til køjs og sørger for at få masser af vand. Og så går jeg tidligt i seng, så vågner man selvfølgelig også noget tidligt her. Jeg var heldig i dag, jeg kunne sove helt til 7:30. Og så står jeg op og får lidt dejlig morgenmad. Det er der rigt udvalg på i Chicago i hvert fald. Og så går mig en lang tur og får noget frisk luft. Og i øvrigt i løbet af dagen drikker rigeligt med væske, fordi det at flyve, det er dehydrerende, og det er tør luft, vi arbejder i. Og så har vi jo først pick-up fra hotellet ved 8-tiden om aftenen. Så sørger jeg for at være på rummet senest kl. 3 og få pakket mine ting og få hvilt mig igen. Så en gang imellem lykkes det at få et par timer på øjet inden afgang. Alice? Yes. Det gik super godt. Så her ombord, nu har vi nogle timer, hvor der er lyset er slukket, og der er bedre ro i kabinen og sådan noget. Hvad gør I der? Jamen, vi på de her sceneture, vi har et hvileområde, hvor besætningen, vi to og to, kan gå ind og slappe lidt af, og lige vi kan sidde og læse, eller vi kan lukke øjnene og være lidt i fred. Og det gør vi. Vi deler op nu, når vi er færdige. Så først så spiser vi lidt. Og så opdeler vi, og så skiftes vi. Og så går vi to i hver ende af flyveren og sørger for de gæster, der er vågen. Vi har en baby med i dag, der har været vågen nogle gange og har grædt. Så kan vi hjælpe forældrene lidt. Og som i går på vej til Chicago, der var der et barn, der kastede op og var rigtig dårligt. Så har vi mulighed for at hjælpe forældrene og barnet selvfølgelig at tørre op. Så går vi med vand og tilser passagererne hele tiden. Det er vigtigt, at vi går runder. Der kan jo nemt være nogen, et ældre menneske, der bliver dårligt. Eller ser vi ofte, når folk har siddet og måske ikke har fået nok at drikke, og de rejser sig op, så bliver de svimlet og besvimer. Så vi sørger for at tilse dem
jævnligt, så alle har det godt. Og... Nu er du selv inde på lidt af de mere skæve opgaver, som passagererne ikke nødvendigvis altid ser og sådan noget. Jeg kunne forestille mig, at det vi har oplevet tur-retur her, som du nævner, bare er en brøkdel af, hvad I kan blive udsat for. Kan du komme lidt nærmere ind på nogle af de meget, meget anderledes opgaver, I kan komme ud for, som ikke nødvendigvis er forberedt? Jo, altså, det værste, jeg har været her i snart 29 år, det er jo selvfølgelig, når folk bliver syge ombord, og det er svært at hjælpe dem. Vi kan ikke bare tage på skadestuen eller på en ambulance, men vi er uddannet alle sammen og i et teamwork at hjælpe hinanden til, hvis der er nogen, der bliver syge, og vi har remedier. Og de fleste gange, så annoncerer vi, om vi har en læge ombord. Det er ofte, der sidder en læge, der kan hjælpe os. Jeg har også været udsat for et barn, der blev en lille pige på 2-3 år, der havde fået hul på sin strømpe, så storstoen den stak ud, og der græd hun noget så hjælpeløst, og den der storstå der, så måtte vi jo have strømperne af, og så måtte vi jo stoppe hullet, så blev hun glad igen. Ja, opgaverne for kabinepersonalet er mangfoldige, og der sker mange uplanlagte ting, når de er på job. Efter lidt hvile ombord, så går det snart igen løs med at sørge for forplejning til passagererne, inden flyet nærmer sig København. Jeg har annonceret i starten, at vi cirka en time og 45 minutter før landing, så serverer vi endnu et måltid ombord. Og i det her tilfælde, på den her flight, så vil det være morgenmad. Og vi har allerede spurgt dem, der rejser business class, om de vil sove lige til landing, eller de vil vækkes. Så det har vi krydset af, så dem, der er valgfrit. Og selvfølgelig, hvis de vågner, får de morgenmad. Cirka en halv time før passagererne vækkes, så starter crewet med at forberede morgenmadsserveringen i galleriet. Altså, jeg selv er purser, og jeg er så ligesom, jeg går i spidsen for hele cabincrewet og har tilrettelagt allerede fra København, hvem der skal være på hvilke positioner. Så det ved hver enkelt, hvad de skal arbejde i hvilken position på udturen og på hjemturen. Så man også mentalt forbereder sig på, hvor man er og hvad opgaverne er. Stewardesserne og værterne, de starter med at forberede passagerernes sæder i business med hovedtelefoner og comfort kits. Og stewarderne går i gang med at præparere galgerne og tælle maden sammen med cateringen på stationen. Og jeg som purser, jeg koordinerer ting med kaptajnen. Hvornår vi skal borte, og jeg koordinerer med stationen, og der kan være specielle altså kørestolsbrugere, og hvis der er nogen, der er dårlige. I går der havde vi en, der havde brækket kravbenet, så måtte vi jo finde et specielt godt sæde til ham at kunne sidde. Og det er sådan nogle ting, jeg går og gør, forbereder vores entertainment-system og tjekker i logbogen, at hvad der kan jo være noget, der er gået stykker på turen over, som vi prøver enten at få lavet eller blokker. Så der er ikke nogen gæster, der skal sidde med udstyr, der ikke fungerer. Og så starter vi boardingen, og det koordinerer jeg med, om vi er færdige med at fuele. Og så er vi afsted. Inden vi lander i København, så er når serveringen er færdig, og vi har ryddet op, så vil jeg annoncere min første annoncering, inden vi lander, at vi nu forbereder. Og toiletterne, når fasten seatbelt-skiltet kommer på, så vil toiletterne blive lukket. Og det begynder jeg jo at annoncere cirka 3 kvarter før landing, så folk har tid til at komme på toilettet. For vi har trods alt kun 7 toiletter ombord. Hvis der er fuld hus, så bliver der jo kø. Så de er forberedt, og der er folk måske lige ude at børste tænder. Og så begynder vi at få folks bagage på plads og hjælper dem, deler deres jakker ud. Vi har hængt i skabene og præparerer. Så laver jeg en anden annoncering, hvor jeg siger, at nu er det tid at rette stolryggene op, og i mellemtiden har vores kaptajn annonceret og fortæller lidt om vejr og vind i København. Og så tjekker alle på de respektive stationer, der har deres duties, tjekker og signer eller kontakter mig og fortæller mig, at nu er den del af kabinen tjekket, så jeg har alle 3 sektioner klart, og når alt er gjort det, og galgerne er secured, så får jeg tilbagemeldinger, og så giver jeg kaptajnen grønt lys for, at nu kan vi lande. Og vi sætter os ned, det annoncerer jeg også, at vi alle sammen sætter os, så vi heller ikke kommer galt afsted. Jeg kunne forestille mig også nogle gange, at når man nu arbejder så tæt sammen, som vi har set, og er så tæt sammen i næsten 2 døgn,
at det også kan være en udfordring med, eller retter, at man kommer meget tæt på hinanden i forhold til mange andre jobs. Ser du nogle forskelle på det kontra, hvad man oplever på andre jobs? Altså, jeg har gjort det her i 29 år, og jeg har hver eneste dag glædet mig til at komme på arbejde, og den største glæde, det er mine kollegaer. Jeg er selvfølgelig også glad for at være ombord med gæsterne, men jeg har nogle kollegaer, som er helt fantastiske, og der er selvfølgelig igennem årene været nogen, hvor melodien ikke spillede så godt, men jeg vil sige, det er en ud af 1000 flight, der er gået cookie. Jeg har nogle rigtig gode kolleger. Vi må være en eller anden homogen, unik gruppe, når vi er sat sammen, for det fungerer. Altså indimellem så støder vi sammen eller træder hinanden over tæerne, for der ikke er særlig meget plads. Men der er jo aldrig nogen, der bliver sure eller vrede over det. Fordi næste gang, så er det mig, der bliver trådt over tæerne, og så må man ligesom sige et eller andet, så man kommer videre. Så. Jeg kunne forestille mig, at man kunne udvikle en speciel jargon ombord, når man nu er så tæt på hinanden også. Det har vi. Vi har vores egen måde at gøre tingene på, og den indimellem, så er der, man kan sige, landkrabberne derhjemme, de har lidt svært ved at forstå jargon, men vi har vores helt specielle måde at komme overens på og snakke sammen, og vi er jo sådan, vi er jo meget forskellige alle sammen, men det går. Jeg har kun gode dage her. Det lyder næsten til, at det er mere en livsstil end et job. Livsstil, det vil jeg sige, ja, det har du ret i. Mine damer og herrer, så har vi fornøjelsen af at byde velkommen til Københavns Lufthavn. Lokaltiden er her 12:55 om eftermiddagen. Vi skal venligst bede dem blive siddende lidt endnu med sikkerhedsbælterne fastspændte, og midtergangene og nødudgangene fri for al håndbagage, indtil lysskiltet med sikkerhedsbæltet igen er blevet slukket. Vi gør dem opmærksom på, at tobaksrygning først er tilladt, når de befinder dem i et rygeområde. Skal de fortsætte med danske indrigsruter, så gør vi opmærksom på, at toldbehandling af bagage vil finde sted, når de når til deres slutdestination. Så håber vi, at de har nydt turen sammen med os i dag. Det har været rigtig hyggeligt at have med ombord. Tak fordi de valgte at flyve med SAS og Star Alliance. Vi siger tak for denne gang og på gensyn. Efter en arbejdsdag på godt 10 timer og en lang nat i flyet over Atlanten, så nærmer det sig nu fyraften for kabinepersonalet. Men først skal der siges tak for turen til passagererne. Inden alle kan gå hjem til familien, så er det en fast tradition, at de alle mødes uden for flyet for at sige tak for turen. Nu er det tid til nogle fridage for kabinepersonalet, inden det hele starter forfra igen, og de igen kan byde velkommen til et nyt hold passagerer.